Christiansborg lige nu er der proppet med mennesker derinde for at se det nye billede af Anders Fogh. Det skulle være ret kontroversielt. Og nu vil vi lige prøve at se nu her, når det er slut om et øjeblik, om vi kan få fat på nogle politikere og høre deres mening. Bia Røn Hornbæk, jeg har lige fanget dig. Du siger, at du ikke rigtig kunne få set noget af billedet. Var du for lav, eller stod du for dårligt? Jeg er for lav. Hej, det er Thomas Evers Poulsen. Hvorfor er du til den her udstilling i dag? Jamen, fordi jeg er blevet inviteret af Anders, så det er jeg selvfølgelig glad for. Men nu står du her udenfor i gangen. Du kan jo ikke rigtig se noget. Jamen, jeg har set billedet, og så tog jeg lige barnebarnet, som var lidt larmende, og så kunne moren få lov til at gå ind igen. Så det her, det er selveste Foghs barnebarn, du står og holder? Det er en af dem, ja. Hvad hedder, han hedder den lille fyr? Markus. Hvad synes du om billedet? Jeg synes, det er flot. Det er meget farverigt. Ja, men Anders er også en meget farverig person. Michael Jeppesen, nu kan lytterne jo ikke rigtig se billedet. Kan du sådan lige helt kort forklare, hvordan det fungerer? Det er lavet efter sådan en skoleopskrift, hvor man bruger symboler. Så oppe i venstre hjørne har vi en hissig grøn bøgeskov. Den er grøn. Grøn står for håb. Så har vi en meget, meget, meget blå himmel. At blå står så også for håb. Og så har vi et billede i højre hjørne, der kunne være Afghanistan, kunne være Skagen. Det er et landskab, og bag landskabet, midt i landskabet, flyver en B-52 bombeflyver. Og så står der, inden er det Clark Kent, eller også er der Arnold Schwarzenegger, eller også er det en meget, meget, meget solbrændt. Lidt gullig. Han kunne godt have nyere problemer, Anders Fogh, og smiler. Det gør han så heller ikke. Han ser bare sådan lidt sammenbidt ud. Ej, men det er meget pudsigt, at han siger, at han er glad for det. Det er sådan, han ser sig selv. Hej Claus Hjort Frederiksen. Målet med billedet, det var blandt andet, at det skulle kunne tolkes i forskellige retninger. Kan du se nogle af de forskellige retninger, det skal tolkes i? Ja, det synes jeg faktisk, man kan. Ikke? Også man kan jo både se det danske og det afghanske, det irakiske. Du kan se det, sådan, det gammeldags, du kan se det moderne teknologiske. Så jeg synes, det har alle elementer i sig. Synes du, det ligner ham?